Denne e-bog er skrevet til alle, der ønsker at lære det danske sprog og få indblik i dansk kultur og traditioner. Denne video indeholder sprog, lektion 5, hvordan går det, lektion 6, ugedage, lektion 7, måneder, lektion 8, måltider, lektion 9 og bolig, lektion 10. Og husk, du kan se alle videoerne på YouTube. Rigtig god fornøjelse.
Det var endnu en e-bog for begyndere, og jeg anbefaler, at du prøver at printe den. Så kan du læse den flere gange. Du kan også skrive en ordliste, og du kan måske tilføje kommentarer. Og det er selvfølgelig gratis at printe bogen. Jeg hører meget gerne, hvad du synes om min e-bog. Den er ikke perfekt endnu, men jeg håber, den bliver bedre. Og jeg håber i løbet af den næste måned, 2 måneders tid, at jeg får lavet en video, en e-bog for alle mine videoer. Så ønsker du at printe denne e-bog, så skal du blot sende din mail til kontakt jette5@gmail.com. Ha' det rigtig godt.